det er rød fører. Vi førte med den Rød fører. Rød fører. Går Jørgen ind og rammer den lå igen. Men er det kun tabt eller vundet, eller er det det? Eller uafgjort. Det kan vi sammen blive. 2. Så det er ikke det der. Okay, det er godt. Sådan der. Det er rimelig godt. Det er godt. Sådan der, Jørgen. Ej, det var godt. Men hvad er det? Jeg gør det ikke. Okay. Fører stadigvæk. Ja, men. De to er sgu bare ens. Nej, det skal jeg tænke på. Okay. Stadig godt. Det kan jeg se. Det kan Dommer. Tag dig sammen, dommer. Jeg prøver. Ja. Det er pænt. Sådan, så fører vi. Nej. Jeg ser 3 point til Blå. Nej, 3 point til Blå. Ej, hvor er det godt. Nu kan I ikke vinde. Jo. Det skal bare være tættere på midten, så er det godt nok, men de har 2 sten tilbage. Man må ikke. Nej, vi skal få 2. Jeg kunne have tænkt 4 dage. Nej, det skal lige skal de lave det. Det skal have betydning. Bare lige for at cementere sig. Det er fuldstændig perfekt, det I laver nu. Alle 5 er inde. 5 stykker. 5 mix. Det er